Hej og velkommen til. I dag vil jeg gerne unbox det her hundelegetøj, eller strategispil til hunden, som aktiverer den i hovedet. Og det kommer fra Trixie. Hvor der er forskellige level. Der er level 1, level 2 og level 3. Så level 1 er måske til begynderhunde, og level 2 let øvede og 3 øvede. Med den her udgave er det så level 2. Den ser sådan her. Den kan alle hunde egentlig begynde på, hvis jeg siger, at det er sådan nogle lege. Ja, men lad os prøve den. Og en vejledning. Det gider vi ikke. Ja. Lad os se. Ja, den ser sådan her ud. Som man kan se, så er der nogle huller her. Det er meningen, at man kan sætte dem her ned i ved at tro. Ja, sådan der. Og sådan der. Ja. Så er meningen jo med dem her, at man lægger godbidderne hernede i. Så lægger man selvfølgelig igen. Så skal hunden vist løfte dem her op og spille ned. Eller de skal løfte den her op. Og så ned. Og så rykker jeg den her til siden. Ja. Jeg vil faktisk prøve med en af mine hunde. Jeg får dem til at gøre det her for allerførste gang. Prøv at se hvor hurtigt jeg løser den. Ja, det er det. Men altså, det er rigtig god ting til hunden til at aktivere den i hovedet. Som tak for Trixie. Og det kan vist købes på Zoo Plus for omkring 100 kroner. Så det er jo ikke alverden. Ej, hvis I lige ser med om lige 5 sekunder, så slår vi over til videoen, hvor min hund gør det for første gang. Kom så, Gizmo.
så er det de samme.